Her på Svanen, der går vi meget ind for en differentieret læring. Vi går ind for, at alle børn de skal lære på det niveau og på den måde, som de lærer bedst. Vi er interesseret i at skabe en nysgerrighed for deres egen læring, fordi vi mener, at hvis de selv er nysgerrige for at lære, så lærer de bedst. Vi tænker meget på de humanistiske og de rationalistiske tankegange ind i vores hverdag, fordi vi synes bare, at det er det, der er med til at skabe det hele menneske. Det er, at man kan tænke på hinanden, og at man har en rationel tilgang til tingene. Vi tænker også meget på, at vi vil skabe en individualitet. Vi har meget fokus på, at alle børn er et individ, men at de også samtidig kan indgå sociale relationer og skabe nogle fællesskaber på kryds og tværs, og skabe fællesskaber inden for de interesser, de har. Hvis det for eksempel har en interesse for IT, jamen så skaber de en interessefællesskab sammen med de andre børn, som også har det her interessefællesskab. Mangfoldighed er et meget vigtigt ord her på Svanen. Vi tænker rigtig meget, at vi er en meget mangfoldig skole. Vi rummer alle børn. Vi rummer alle fra alle sociale lag og fra alle uddannelsesniveauer. Det vil sige, at kommer du fra de lavere sociale lag, er der plads til, at du kan udvikle dig. Og der er samtidig også plads til, at hvis du kommer med en kæmpe viden, at du også udvikler dig fra der, hvor du er. Vi skaber trygge rammer, så I som forældre hver dag trygt kan sende jeres børn afsted i den viden, at vi her på Svanen vil skabe det hele menneske, og at i sidste ende, i 10. klasse, når de går ud af skolen, at vi har skabt det hele menneske, der er klar til at komme ud og begå sig i samfundet, og at der er frihed til at være sig selv.